Hej YouTube. Det er mig og min storebror ZP lidt som vores første video her. Så ja. Du kan sige lige hej. Lige hej. Hvad er det? Nej, fuck. Åh, det der billede med people. Shit, jeg skal ind i spawn nu. Jeg vil helst ikke dø. Der er stammerkrop. Jeg lige skal have nogle stammer. Og hvad? Nå, der var en, der stod før, at man kunne våge om 9 timer eller sådan noget. Så hvad er det? Vil du med at mærke nogen? Det skal være en rigtig ordentlig YouTube-video. Ordentlig YouTube-video. Det er vores første video, det skal være noget specielt, jo. Vi skal nok en... sindssyg. Okay. Du må lige vente på, at han er våget, okay? Nej. Jamen, vi venter sgu lige på, at min storebror er våget. Du skal ikke bare gøre det bagefter. Jo. Så vil jeg bare selv ud og mærke nogen. Kan du se? Jeg skal lige lade mig gå. Nej, ikke lige nu. Jeg skal lige lade mig gå sådan. Så er vores specielle video, snakker vi om her. Han er vel okay? Er han ikke også ude? Han fejrer? Og han er en af de dumme der. Han døde der. Yeah. Go to 6 mode. Jeg snakker med Saga. Nok slush. Jeg fik ham, ja. Godt. Nå nu. Han er der guldæbler. De er gode dem her. Lad mig nu. Prøv lige at æde og guldæbler. Du må ikke dø. Han døde. Ved du? Nej, han døde. Flush. Kom Blues, vi løber bare. Jeg fik også nogle ting. Så må sige, vi nok ikke tåle looting 3 faktisk. Kom bare op. Det var sjældent svig. Havde Ja. Nasty. Det Det hedder, gutter. Det er sådan, vi PvP'er herhjemme. Det var fordi det var Marvel. Og jeg mener, det var lorteting. Jeg fik ikke nogen af ham der slush. Jeg fik heller ikke nogen gode ting. Nej, jeg fik ikke noget godt svar. Nej,
Og snart level 400. Nice. Saga eller Saga, jeg ved ikke hvad han hedder. Han hopper ned. Ej, nej, kom op, Lukas. Kom op. Lige bare ind derhen. Vent, hvad var sådan der? Fuck. Jeg mister 4 liv. Kaptajn Shadow. Han er god. Ej, jeg går læk. Server lag. Nej, jeg vil ikke ud. Det var internettet. Fuck, det var godt til det der, mand. Jeg døde ikke. Nej, du døde heller ikke, vel? Du røg, ja, der står kun, der er to, der tødt til combat, der er du død. Ej, jeg hilste lidt noget om det der, den skal jeg ikke der. Det skal ikke godt nok. Så har vi har lige været ved at nakke ham der, Lukas. Jeg mener, han er det samme sted, ham der. Han skrev mig 4 liv på 2 slag, tror jeg. Jeg prøver at trykke. Død. Nu er jeg ikke noget racist. Come on! Shit! Ham der, han er fire. Uden en chance ud. Okay, det synes jeg. What the fuck? What are you doing? Han prøver at dræbe mig ham der. Hvor man kan. Han ikke har nogen chance krydsning. Han er bare dårlig. What the? Åh ja, hvor det godt, det der var det vigtigt. You are no longer in the Ej. Scrap vs all whatever. Men jeg kommer. Måske. Har han fire? Okay, det er godt. Det giver jeg dig. Stærkt! Han nakker ham. Jo. Ja, jeg skal bare tage nogle af hans ting. Om det er ikke der. Tag det! Det er ikke noget. Jeg får full protection i dag. Nu er jeg nu. Han er dårlig, mand. Nette. Kom her, gang. Shit, leve. Ikke brug forspil eller noget. Og girl i awesome og sådan noget hernede. Bare op med det nu. Bare løb op. Det kan jeg ikke. Hvad er det? Jeg fik sammen 3 fire stick og sådan noget. Så meget damage jeg fik! Okay. Jeg har mere. Ja, det skal jeg ud med mig også nu. Jeg skal bruge 3.
Ej, jeg ved ikke, hvor meget jeg bruger. Den der smider vi ud. Vi smider alt protection 3 lort ud nu. Alt protection 3 shit. Jeg har 3 gear. 2 gear nu. Altså, jeg har en protection 9 med tårns 2 til at sætte for meget. Hvor der er en. Der er 3 fastback, kan vi ikke bruge sådan noget, hva'? Nej. Altså, du ved godt, Lucas, jeg har 2 gode gear, undtagen lige hjelmen, ikke? Med bue og de samme sværter i samme side, nok på 2. Oh no, right. Jeg tror også, jeg bruger alle de her stacks. Jeg gemmer lige 40, så jeg var lige til at reparere det. Bare lige. Selvom jeg er min rustning er helt grøn, men jeg er bare lige med. Jo, nej. Du er inde i spawn, ikke? Så er du ikke så. Nu er jeg bare level 262. Og det er du ikke. Du er død. Du er død. Du er død. Nu kan jeg ikke få den igen. Nu skal vi bare stoppe den her. Peace, guys. Peace out.